Det er mandag morgen ombord på Vædderen. Klokken er cirka 8:30, og vi står her på andet dæk. Normalt så myldrer det med folk her. Der løber forskere og journalister og andre mediefolk rundt. Maskinarbejdere og matroser i gang med at udføre dagens arbejde. Men ikke i dag. De ligger alle sammen og sover. Ja, de fleste i hvert fald. Vi leger nemlig søndag på en mandag. Og hernede i kabysen lidt længere nede ad gangen og til venstre, så er de ved at lave en kæmpe brunch til alle 100 ombord. Lad os prøve at gå ned og se, hvad det er, de går og laver. Lars, hvad er det, vi skal have her? Det er det her til fraskartofler blandt andet, og så kommer der bacon ind, og hvis der er nogle pølser, og så bliver baked beans, og spejlæg, og scrambled egg, og så får der også noget, der er french toast. Det er skiver af toast, der er dyppet i æg, og så stik på panden. Hvor meget bacon bliver der lavet til sådan en omgang brunch her? For lidt. For lidt. Ej, jeg tog lige nu, bruger vi nok omkring en 5-7 kilo eller noget på sådan en dag her. Okay. Benny, hvad er det, du står og laver? Jamen, jeg er ved at lige at bage det sidste wienerbrød af til brunchen. Det plejer vi at køre med normalt, så skal vi med lidt ekstra sådan lige til brunch. Normalvis så kører vi ikke wienerbrød, men det gør vi i dag. Hvor mange laver du? Ja, der er omkring 100 stykker wienerbrød, så alle sammen har en chance for at få noget. Nu er vi gået op på broen, hvor vi står her sammen med Henrik. Og Henrik, klokken er vel 9 om morgenen. Det er mandag, og skibet er rimelig tomt. Hvordan kan det være? Jamen, skipper har sagt, at det er søndag i dag, så det betyder, at vi holder lidt morgenfri. Og det betyder også, at folk ligger også over på nuværende tidspunkt, og det giver os også folk for at indhente noget søvn. Og så skal vi så her senere have noget brunch fra 9:30 til 12, så folk kan få lov til at sove længe. Men hvordan kan det være, at der ikke sker noget ombord? Jamen det er fordi, at i øjeblikket der forlægger vi mod Holsteinsborg. Forlægger, hvad med det? Forlægger, det betyder, at vi går fra punkt A til punkt B. Vi som sagt, så i går aftes, så sejler vi ned fra Julianehusbrugten. Og nu er vi så på vej op mod Holsteinsborg, hvor vi så skal op og lave noget nyt forskning.